Jeg sidder nu her med tre af medlemmerne i Danser med Drengen. Rie Rasmussen, Henrik Stani Møller og Claus Kjellerup. Hvornår startede I med at spille musik? I orkestret eller bare sådan i det hele taget? I det hele taget. Jamen, jeg var lidt sent på den. Jeg startede først, da jeg var 13-14 år, tror jeg. Et års tid siden. Ja, et års tid siden, ja. Jeg startede, da jeg var 8, tror jeg. Sådan i det små. Min far spillede violin, så tænkte jeg, det holder ikke. Så tog jeg den frem, så begyndte jeg der. Spillede din far violin? Ja, han spillede på alt muligt. Nå, for helvede. Ja, så ret tidligt, men for alvor sådan op i 20'erne, ikke? Ah, 40. Ja, 40. Ja, midt 15. Jeg synes, du sagde 40. Ja, puberteten, ikke? Puberteten. Der begyndte vi rigtigt. Ja. Onkel og jeg har været, vi har haft, vi havde en del af vores ungdom sammen, så vi spillede jo sammen og havde orkestre der dengang, for mange år siden, ikke? Da vi var i puberteten, cirka. Hvem er I inspireret af? Ja, det var et godt spørgsmål. Mange forskellige. Jeg har ikke sådan en bestemt som... Jeg har en sangerinde, jeg rigtig godt kan lide, en amerikaner. Det hedder Bonnie Raitt. Men der er mange forskellige. Danske som udenlandske. Hvad har været jeres største oplevelse i karrieren? Hold da op, det er nogle gode spørgsmål. Ja. Du må være tæt på her. Måske er det noget på Skanderborg Festival. Vil jeg tro noget på Skanderborg Festival, ikke? Det har været rigtig sjovt. Det har vi spillet for en hel masse publikum, og det har været skide godt. Vi har, de har rigtig glade, og vi har været glade, ikke? Er det ikke rigtigt? Jo, det tror jeg er rigtigt. Ja. Ja, det er jeg enig. Jeg er enig. Skanderborg Festival. Smuk fest. Ja. Det har været stort. Vi er jo ikke sådan nogen, for vi synger på dans, så vi spiller kun her i Danmark, ikke? Kun. Ja, det er sgu en stor ære at spille her, ikke? Men altså, vi står jo ikke og tror, at vi skal bryde igennem i udlandet, eller... Ja, det kan jo på den anden side godt være, ikke? Hvis vi kan få oversat teksterne til japansk. Ja, det er, vi skulle lære til dansk i udlandet. Ja, det vil vi skulle lære mig til. Så, ja, det må være Skanderborg, det tror jeg også. Hvorfor hedder jeres nye single For mig er du helt perfekt? Jamen, det hedder den jo, fordi at... Ja, det var et meget godt spørgsmål. Kan du ikke spørge ham, der har skrevet teksten? Jamen, det hedder den, fordi, fordi den handler om en person, der sådan bliver kørt ned under gulvbrædderne af alle mulige tosser i medierne og sådan noget, ikke? Og som ikke forstår, at der taler med et andet menneske, som, som har en værdi i sig selv, en meget stor værdi, ikke? Og som ikke er sådan en, der kan puttes bare på en formel i nogle tal og sige, at han er tyk eller dum eller ryger eller alkoholiker eller et eller andet, ikke? Så det er ligesom det, teksten protesterer imod, eller hvad skal man sige, kritiserer, ikke? Hvilken musik lytter I selv til? Haha, mange forskellige. Hvad lytter jeg til i øjeblikket? Jo, jeg lytter til hende her. Nej, i øjeblikket lytter jeg rigtig meget til Bob Marley. Kender du ham? Ja. Og så hende her, englænderen, der hedder Adele. Sangerinde. Synger rigtig godt. Det hører jeg mest lige for tiden, tror jeg. Jeg hader musik. Jeg lytter ikke til noget. Kun barnegråd. Ej, det passer selvfølgelig ikke. Som Rie siger, Bob Marley har lyttet meget til. Og... Men lige nu, det ved jeg faktisk ikke. Jeg hører P1. Der er ikke så meget musik på. Jamen altså, hvad hører jeg? Jeg hører det, mine børn hører, ikke? Det er jo, mine børn er i puberteten, ikke? Så de kommer med alt muligt, ikke? Så skal man høre det, ikke? Min datter er blevet rigtig glad for Ray Charles og sådan noget gammel soul, som jeg kan huske fra min tidlige barndom, ikke? Så det lytter jeg til meget lige for tiden. Ray Charles, faktisk. Ja, det er pisk også, ja. Men det er på grund af min datter. Hvordan er det at spille her på Sjøenfestivalen? Det er verdens bedste spillested. Ja, det er det. Det er ikke super rent sjovt. Vi har det skide hyggeligt her. Det har vi haft mange gange. Ja, det spillet har været mange gange.
Der er også en anden festival på Sjælland, der hedder Sjællandsfestivalen. Den er også sjov. Men jeg tror, at Sjællandsfesten er bedre. Det må du ikke sige til de andre. Så bliver de givet af. Nej. Hvad er jeres største hit? Ej, det tror jeg nok, at jeg, hvor længe vil du ydmyge dig. Det er nok det største. Så er der et par andre, der kommer næsten, men ikke helt deroppe. Hvad med himlen? Er der nogen i himlen også et stort hit? Men så må sige, hvor længe vil du ydmyge dig? Det var det i hvert fald det første store hit, ikke? Hvornår kommer der en ny CD fra jer? Nu skal du ikke være nærgående. Jamen altså, det gør der, når vi har nok sange til at lave et album. Vi har jo kun lavet to nye sange siden sidst, vi lavede et album med nye sange. Så vi må jo se at komme i gang, ikke, onkel? Jeg siger det samme. Vi må i gang, onkel. Der går, det ved vi ikke, som Claus siger. Måske. Det kommer næste år. 2030. Hvad laver I, når I ikke spiller musik? Jeg spiller golf, og så passer jeg mine to små drenge på 5½ år gammel. Så der er noget at se til. Og så prøver jeg at lave nogle nye sange. Det er jo ikke bare noget, man sådan bare lige laver. Det skal jo komme et sted fra, ikke? Så det er i store træk, det jeg laver, faktisk. Hvad spørger du om? Hvad du laver, når du ikke spiller musik? Hvad jeg laver? Nå, jeg skriver mærkelige artikler på internettet og sådan noget. Jeg laver alt muligt. Jeg skriver meget. Jeg er jo uddannet journalist. Jeg skriver artikler og sådan noget. Det er meget sjovt. Hvordan ser fremtiden ud for jer? Mørk og truende. Mørk og truende, faktisk. Nej, altså, hvad kan jeg sige? Der er jo det hele. Man kan jo vælge at se sort på tingene nu, fordi der sker så mange dumme ting og sådan noget. Men altså, man kan også håbe, at vi tager sammen. Altså, dem. De tager sig sammen. Også. Nej, altså. Ja, det er jo en god spørgsmål, Frans, for satan, men. Jeg aner ikke, hvad han skal svare. Fremtiden, det er svært at spå, især for fremtiden, ikke? Men forhåbentlig lys. Vi gør, hvad vi kan for at holde humøret op, ikke? Og ja. Hvad siger du, min søde? Jamen, er det det der med fremtiden, eller hvad? Ja. Hvordan ser fremtiden ud for jer? Jamen altså, det kan man ikke sige, men man kan sige, hvad man håber. Og hvad hedder det? Her i orkestret, der håber vi selvfølgelig, at vi kan komme igen her i år, eller til næste år og spille her. Og alle mulige andre steder. Og så håber vi, at vi snart har nummer nok til en ny CD. Og så, ja, alt kan ske jo. Jamen jeg siger tusind tak for interviewet. Velbekomme. Velbekomme, Frans. Det er sgu også, der takker du. Ja.